længere, kortere på papir end på et ulækkert plastiktastatur, som tusindvis af mennesker har rørt om. Vi starter med at fjerne 1 øre, 2 øre, 5 øre, 10 øre, og det fandt jeg bare i. Men nu arbejder bankerne og flertallet i regeringen for at fjerne kontanter for altid. Børn, handicappede, ældre, hjemløse, fattige, turister og folk, som ikke har nemt ved at bruge elektronik eller ikke ønsker det, vil få hårde kår i samfundet. Det vil blive et endnu mere klasseopdelt samfund, end det er nu, hvor de stærke kan ignorere de svage og nægte dem deres rettigheder, bare fordi de ikke har råd til elektroniske hjælpemidler, som kræves for at bruge penge. Der har allerede været mange eksempler på, at folk er blevet afvist i butikker og i offentlig transport, når de ville bruge kontanter. Det er ulovligt. Men hvad kan I bruge loven til, når der ikke bliver fulgt op på den gældende lovgivning af retssystemet? Kontanter kan alle forstå at bruge. Man behøver ikke vejledning til kontanter. De kan ikke gå ned eller ikke fungere. Det kræver ikke strøm på kontanter. Menneskets hjerte fungerer ved et samarbejde af vores sanser. Så kan vi bedre tænke selvstændigt og forstå virkeligheden omkring os. Når vi rører ved kontanterne, så kan vores hjerne bedre opfatte værdien af, hvor mange penge vi har. Ved fysisk at overrække kontanterne til en anden person, kan vi bedre begribe værdien af. Når vi bruger digitale penge, så opfatter vores hjerne det ikke på samme måde, og vi er nemmere at manipulere vores penge.